Alle børnene lærte på forhindringsvand, undtagen Åge, han gik ind i en låg. Okay, alle børnene lavede det, undtagen Peter, han var et termometer. Okay, alle børnene kiggede ned i blenderen, undtagen Bob, han kiggede op. Alle børnene sad rundt om lejrbåden, undtagen Willy. Det var ham, der var ild i. Alle børnene smuttede madpakke, undtagen Kurt. Hans var smurt. Alle børnene spillede fodbold, undtagen Brian. Han var spasser. Det rimer ikke. Okay. Alle børnene kiggede ned i kisten, undtagen Bitten. Hun lagde i den. Alle børnene havde skjolder på tiden, undtagen Asger. Den drank de forkerte flasker. Her kommer en sidste vits. Alle børnene løb ud af den brændende skole, undtagen Ole Mongol. Nogen havde punkteret hans kørestol. Nu må man skulle tro, at det var den sidste, så det ikke. Der var faktisk en med, jeg fortælle. Alle hamsterne var det måde sjov, undtagen Smukke. Hun lignede røven på en gammel dukke.